Meditation i morgentågen. Koble dig til energien i fjordene indledning. Stilhedens første pust. Tidlig om morgenen, når fjordene fortsat hviler under et slør af tåge, findes det et øjeblik, som næsten ikke kan beskrives med ord. Verden virker mygere. Lydene er dæmpet. Luften kendes renere end på noget andet tidspunkt af dagen. Dette øjeblikket er kernen i meditationen, som vokser ud af den nordlige naturen. Meditation i morgentågen handler ikke bare om en teknik, men om et møde mellem mennesket og landskabet. Fjordene bærer på en særegen energi, en ro, som har blivet formet gennem tusindvis af år af vand, vind og fjeld. Når et menneske sætter sig ned i denne stilheden, sker det noget dybt. Tankene mister sin harde kant, pusten bliver roligere, og kroppen begynder at lytte til en rytme, som er ældre end alle bekymringer. Denne teksten udforsker, hvordan man kan bruge morgentågen som en port til indre fred, og hvordan energien fra fjordene kan hjælpe mennesker at vende tilbage til sig selv. Fjordernes levende energi. Fjordene er ikke bare vakre landskab. De opleves som levende rum, der naturens kræfter mødes. Vandet bevæger sig sagte mellem bratte fjeldsider, og lyset reflekteres på en måde, som giver en følelse af dybde og evighed. Mange, som kommer hit, mærker, at noget i dem falder til ro uden anstrengelse. I den nordlige traditionen bliver naturen set som en lærer. Fjorden lærer tålmodighed, fordi den aldrig skynder sig. Den lærer ydmyghed, fordi fjellene minder mennesket om, hvor lite det egentlig er. Og den lærer nærvær, fordi alt i dette landskabet inviterer til at stoppe op. Når man mediterer i morgentågen, begynder man at føle denne energien som en stille strøm gennem kroppen. Det er ikke mystisk eller kompliceret. Det er en naturlig respons på stilhed, frisk luft og åbne horisonter. Sindet slipper gradvis behovet for at kontrollere, og man glider ind i en mere lyttende tilstand. Morgentågens symbolske betydning. Tågen, som lægger sig over fjorden tidlig på dagen, er et stærkt billede på menneskets indre verden. Tanker kan ofte føles som tæt tåge, uklare, flytende, vanskelige at gribe. I stedet for at kæmpe mod denne tågen, lærer meditationen os at være i den. Når solen sagte begynder at bryde gennem, løfter tågen sig af sig selv. På samme måde kan også indre uro løse sig op, når man ikke presser den bort. Dette er en af de vigtigste lærdommene i praksisen. Fred opstår ikke gennem kamp, men gennem accept. At sidde ved fjorden, mens tågen bevæger sig, giver en konkret erfaring af dette. Man ser, hvordan naturen aldrig tvinger noget. Den lader alt ske i sit eget tempo. Denne observationen bliver et spejl for menneskets sind. Pustens bro mellem krop og landskab. I centrum af meditationen står pusten. I den kalde, klare morgenluften bliver pusten mere mærkbar end vanlig. Hver indånding føles, som om man tager ind en del af fjorden i sig, og hver udtånding, som om man slipper noget gammelt. Praksisen begynder enkelt. Man sætter sig ned, helst nær vandet, og lader blikket hvile på horisonten. Man følger pusten uden at forandre den. Efter nogle minutter begynder kroppen at synkronisere sig med omgivelsene. Hjertet slår roligere. Skuldrene sænker sig. Tankene mister sin hastighed. Fjordens rytme og pustens rytme mødes. Dette skaber en følelse af tilhørighed, som mange mennesker sjældent oplever i hverdagen. Man forstår, at man ikke står uden for naturen, men er en del af den samme bevægelsen. At møde tankene som tåge. Under meditationen dukker tanker altid op. I stedet for at se dem som forstyrrelser, opfordrer denne traditionen til at se dem som deler af morgentågen. De kommer, bevæger sig og forsvinder. En tanke kan være som en sky og minder. En anden kan være som en kald vind af bekymring. Når man bare observerer dem, mister de gradvis sin magt. Fjorden viser, hvordan alt forandrer sig, uden at man trænger at gribe ind. Denne holdning skaber en dyb indre frihed. Man lærer, at man ikke er sine tanker, på samme måde som fjorden ikke er tågen, som ligger over den.
Kroppens opvågning. Kulden i nord gør kroppen mere levende. Fingrene kender temperaturen, huden mærker fugtigheden fra tågen, og sanserne vågner. Meditationen bliver derfor ikke bare mental, men også fysisk. Mange opdager spændinger, de ikke vidste, de bar på. I stilheden kan disse spændingene slippe taget. Det føles som om fjorden hjælper til med at vaske bort det, som har samlet sig over tid. Denne processen kan vække følelser, ro, men også sårbarhed. Teksten understreger, at begge deler er naturlige steg på vejen mod indre balance, forbindelsen med det større. Etter hvert som praksisen uddybes, opstår en oplevelse af at være del af noget større end sig selv. Fjellene, vandet og himmelen danner et rum, som ikke dømmer. I dette rummet kan mennesket bare være. Mange beskriver dette som en åndelig erfaring, men uden behov for store ord. Det er en enkel følelse af at høre til. Man forstår, at livets mening ikke altid findes i forklaringer, men i nærvær. At tage fjorden med ind i hverdagen. Målet med meditation i morgentogen er ikke at flygte fra verden, men at møde den på en ny måde. Når man rejser tilbage til byer, arbejde og ansvar, kan man bære med se fjordens ro som en indre tilstand. Nogen bruger korte øjeblik af stilhed i løbet af dagen. Andre visualiserer togen, som løfter se, når stress opstår. På denne måde bliver naturens visdom en praktisk støtte i hverdagen. Afslutning: en åben vej. Meditation ved fjordene er en rejse uden endelig mål. Hver morgen er anderledes. Hver toge ny. Det vigtige er ikke at opnå noget specielt, men at møde øjeblikket slik det er. Gennem denne praksisen kan mennesket gradvis finde tilbage til sin egen dybe natur, like stille, like stærk og like levende som fjordene selv. Den første tilstedeværelsen. Når et menneske sætter sig ned ved fjorden tidlig om morgenen, sker det ofte noget uventet. Før meditationen i det hele taget begynder, mærker man en naturlig overgang fra det indre kaoset til en mere åben tilstand. Det er som om landskabet allerede har begyndt at meditere, før mennesket kom. Fuglenes lave råb, lyden af små bølger mod stenene og tågen, som bevæger sig sakte over vandfladen, skaber et rum, der tankene ikke længere trænger at kæmpe om opmærksomhed. Denne første fasen handler ikke om teknik, men om at ankomme, både fysisk og mentalt. Mange oplever, at bare det at sidde stille i dette miljøet er nok til at roe ned nervesystemet. Kroppen forstår intuitivt, at den er tryg. Dette er grundlaget for al videre praksis. At skabe et indre anker. I den nordlige meditationstraditionen bruges ofte et anker, et enkelt fokus, som holder opmærksomheden mygt samlet. Ved fjorden kan dette være lyden af vandet, følelsen af kald luft i næsen, eller synet af tågen, som driver forbi. Ankeret fungerer som en stille havn for sindet. Hver gang tankene vandrer, vender man roligt tilbage til dette ene punktet. Ikke med strenghed, men med venlighed. På denne måde lærer man gradvis at behandle sig selv med samme mildhed, som naturen viser. Over tid bliver dette ankeret en indre færdighed, som kan bruges også uden for fjorden, på bussen, på arbejde, midt i en vanskelig samtale. Fjorden som spejl for følelsene. Vandet i fjorden er sjældent helt stille. Små bevægelser går hele tiden gennem overfladen, akkurat som følelser bevæger sig gennem mennesket. I stedet for at forsøge at stoppe disse bevægelserne, lærer man at betragte dem. En bølge af tristhed kan komme som en kølig bris. En bølge af glæde kan ligne solstråler, som bryder gennem tågen. Begge deler er naturlige udtryk for liv. Denne delen af praksisen hjælper mennesker at forstå, at følelser ikke er farlige. De er signaler, akkurat som vejrforandringer i landskabet. Når man slutter at frygte dem, mister de sin tyngde, sansenes stille opvågning. Meditation i morgentogen er dybt sanselig. Lugten af vådt sten, smagen af frisk luft, kolden mod huden, alt dette trækker opmærksomheden tilbage til øjeblikket. I hverdagen lever mange næsten udelukkende i hovedet. Ved fjorden vender bevidstheden tilbage til kroppen.
Man begynder at mærke, hvordan fødderne hviler mod bakken, hvordan ryggen bærer vægten, hvordan hjertet slår i sin egen rytme. Denne genforeningen mellem sind og krop er en af de største gavene fjordene tilbyder. Den skaber helhed, da det før var splittelse. Stilhedens lag. Stilheden ved fjorden er ikke én ting. Den består af mange lag. Først kommer den ydre stilheden, fraværet af menneskelig støj. Det retter opstår en indre stilhed, der tankene bliver sjældnere. Til slut kan en dybere eksistentiel stilhed vise sig, et rum, der man bare er. Denne processen kan ikke tvinges. Den sker i sit eget tempo, akkurat som tågen, som løfter sig, når solen bliver stærk nok. Menneskets eneste opgave er at være til stede og møde minder, som driver forbi. Ofte dukker gamle minder op under meditationen. Fjorden, som har samlet historier i århundreder, vækker også menneskets egne lag af erfaring. Nogle minder er lyse, andre smertefulde. Teksten understreger, at man ikke trænger at analysere alt, som kommer. Det er nok at lade mindene dreje forbi som båter i det fjerne. De får lov til at eksistere uden at styre nåtiden. Dette giver en mild form for helbredelse. Man lærer at bære sin historie uden at være fanget af den. Naturens ubetingede accept. En af de dybeste oplevelser, mange får, er følelsen af at være accepteret af landskabet. Fjorden kræver ingenting. Den spørger ikke, hvem du er, hvad du har opnået, eller hvilke fejl du har gjort. I denne ubetingede accepten kan mennesket for første gang på længe slippe masken. Man trænger ikke præstere, forklare eller bevise noget, bare være. Denne erfaringen bliver et indre frø, som kan vokse til ægte selvaccept. Overgangen fra øvelse til liv. Etter hvert som meditationen afsluttes og dagen begynder, tager man de første skridtene tilbage til verden. Men noget er anderledes. Blikket er mykere. Pusten dybere. Tankene mindre dominerende. Fjordens energi følger med som et stille nærvær. Den minder om, at indre fred ikke er et sted, man besøger, men en tilstand, man kan bære med sig. En åben fortsættelse. Denne andre delen viser, hvordan praksisen gradvist bliver mere levende og personlig. Hver morgen ved fjorden er unik, men retningen er den samme. Fra uro til ro, fra adskillelse til forbindelse. Smerten, som får lov til at puste. I stilheden ved fjorden møder mange for første gang sine skjulte følelser uden at flygte. Tågen fungerer som et mygt slør, som gør mødet mindre skræmmende. Den pakker ind det, som gør vondt, slik at det kan ses uden at skade. Mennesker bærer ofte sorg, skyld eller frygt som harde knuder i kroppen. Når man sitter ved vandet og puster roligt, begynder disse knudene at løsne af sig selv. Ikke gennem kamp, men gennem nærvær. Det er som om fjorden hvisker. Du trænger ikke længere at holde alt sammen alene. Og lytte til det, som aldrig blev sagt. Mange tanker, som dukker op i meditation, er egentlig stemmer fra fortiden. Ord, man aldrig turde at sige, drømmer, som blev lagt bort, tårer, som blev svælget. I hverdagen overdøves disse af støj, men i morgentågen får de endelig plads. Denne processen kan føles sårbar. Likevel er den nødvendig for at blive hel. Når man lader det usagte få et stille rum, mister det sin magt over hjertet. Fjorden dømmer ikke historien din, den bare holder den. Naturens rytme som medicin. Havet uden for fjordmundingen bevæger sig i evige bølger, mens vandet inde i fjorden puster roligere. Denne rytmen spejler menneskets eget nervesystem. Efter en stund begynder kroppen at følge samme tempo. Hjerterytmen falder, skuldrene sænkes, tankene mister sin skarphed. Dette er ikke magi, men biologi i møde med natur. Slik bliver landskabet en stille terapeut, uden ord og uden krav. Og tilgive sig selv. Et centralt tema i denne meditationen er selvtilgivelse. Mange bærer på strenge indre dommere. Ved fjorden opdager man gradvis, at disse stemmene ikke er sandheden, bare gamle vaner. Når tågen ligger tyk, ser man ikke langt. På samme måde lærer man at ikke kræve fuld klarhed i eget liv. Det er lov at være ufærdig, på vej menneskelig.
Denne indsigten åbner en dør til mildhed mod sig selv. Mødet med ensomheden. Nogen frygter stilheden, fordi den afslører en dyb ensomhed. Men ved fjorden forvandles ensomheden til noget andet, til alenetid med mening. Man opdager, at det findes en forskel mellem at være alene og at være forladt. Naturen fylder rummet med et ordløst fællesskab. Fjellene, fuglene og vandet bliver vidner til din eksistens. I dette fællesskabet kan hjertet hvile. Tågen, som lærer om forandring. Ingen morgener er like. En dag er tågen tæt som uld, næste dag er luften krystalklar. Denne variationen minder mennesket om, at også indre tilstander er midlertidige. Tristhed går over, glæde går over, ro går over. Alt bevæger sig, akkurat som skyene over fjeldtoppene. Når man forstår dette, slutter man at klamre sig til bestemte følelser. Frihed opstår i bevægelsen, kroppens stille sprog. Under meditationen begynder mange at mærke små signaler. Varme i hænderne, prikking i fødderne, en spontan tåre. Kroppen fortæller sin egen historie uden ord. Teksten inviterer til at lytte til dette sproget med respekt. Ikke analysere, bare registrere. Slik bygges et nyt forhold mellem sind og krop, baseret på samarbejde i stedet for kontrol. Fra sår til kilde. Det, som først opleves som sårbarhed, kan gradvist blive en kilde til styrke. Mennesker, som har våget at sidde med sin smerte ved fjorden, fortæller ofte om en ny indre kraft. De opdager, at ægte mod ikke er at være hardt, men at være åben. En langsom opvågning. Helbredelse sker sjældent på en morgen. Det er en proces, som følger årstiderne. Nogle gange tager tågen lang tid, før den letter. Andre gange bryder solen pludselig gennem. Begge deler er rigtige. Broen videre. Denne delen forbereder læseren på næste steg. Hvordan man kan gøre praksisen konkret i eget liv, også langt fra fjordene. Forberedelse før du møder fjorden. Meditation ved fjordene begynder længe før du sætter dig ned. Den starter idet du bestemmer dig for at give dig selv tid. I norsk kultur er naturen ikke bare et sted, man besøger, men et rum, man vender tilbage til for at huske, hvem man er. Vælg en tidlig morgen. Tågen, som ligger over vandet, er som et åbent tempel uden vægger. Klæd dig varmt, men enkelt. Tag med lite. Jo færre ting du bærer, desto lettere bliver sindet. Lad telefonen hvile. Denne stunden tilhører ikke verden, men dig. Steg 1. Ankomst i stilhed. Når du kommer frem, ikke start med at tænke, at du må meditere rigtigt. Start med at være et menneske, som netop har ankommet. Se på vandet. Hør på fuglene. Kend lugten af fugtigt træ og kaldt sten. Lad kroppen forstå, at den er tryg. Steg 2. Pusten som bot. Sæt dig slik, at du ser ud over fjorden. Forestil dig, at pusten er en liten båd på vandet. Den kommer og går uden, at du må styre den. Indånding som en bølge mod land. Udtånding som vandet, som trækker se tilbage. Hvis tanker kommer, læg dem i båden og lad dem drive forbi. Steg 3. Forening med landskabet. Efter nogle minutter kan du gøre en enkel indre øvelse. Tænk, at tågen også findes ind i dig. At fjellene findes som styrke i ryggraden. At vandet findes som ro i blodet. Du er ikke en gæst i naturen. Du er et udtryk for den. Steg 4. Og møde følelserne. Ofte vil følelser dukke op. Ikke jag dem bort. Se på dem slik du ser på skyer. Nogen er mørke, nogen lyse. Alle passerer. Sig stille til dig selv på norsk. Jeg giver plads til det, som er. Dette enkle sproget åbner døre i sindet. Steg 5. Afslutning. Før du går, tak stedet uden ord. Tag med dig en liten sten eller et minde som symbol på forbindelsen. Meditationen er ikke færdig, når du rejser dig. Den fortsætter i måden, du går på. Stilhed midt i byen. De fleste lever langt fra fjordene. Ligevel kan energien bæres med. Stilhed er ikke et sted, men en holdning. Når du står på bussen, kan du huske lyden af vand. Når du arbejder, kan du huske tågen, som bevæger sig sagte. Slik bygges en indre fjord i hjertet. Små ritualer.
Bogen foreslår enkle daglige handlinger. Åbne vinduet om morgenen og puste 3 rolige åndedrag. Drikke vand med opmærksomhed. Gå nogle skridt uden at se på skærm. Disse små bevægelserne er broer tilbage til naturen. Relationer som landskab. Teksten sammenligner også menneskelige forhold med fjorder. Nogle relationer er rolige bugter, andre er stormfulde åbninger mod havet. I stedet for at dømme dem, kan man lære at navigere dem. Meditationen lærer os at lytte, før vi snakker, slik man lytter til vinden, før man ror ud. Arbejde og mening. Mange i Norge søger balance mellem produktivitet og livskvalitet. Fjordmeditationen minder om, at værdi ikke bare måles i effektivitet. Et menneske er ikke en maskine, men et landskab, som trænger årstider, når livet bliver vanskeligt. I perioder med sorg eller stress kan billedet af morgentågen blive et indre anker. Man behøver ikke løse alt med én gang. Som naturen kan man få lov til at være utydelig en stund. Dette budskabet giver trøst uden at romantisere smerte. En ny måde at se verden på. Gradvis ændrer praksisen blikket. Man begynder at se skønhed i det enkle. Man snakker roligere. Man tåler mere usikkerhed. Fjorden bliver ikke bare et minde, men en del af identiteten. Afsluttende refleksion. Meditation i morgentågen handler til slut om at vende hjem til noget oprindeligt i mennesket. Ikke gennem præstation, men gennem nærvær. Hver morgen giver naturen samme invitation at sitte, at puste og være. Og i dette enkle øjeblikket kan et helt liv finde ny retning.